Hvad er det? Det er som om, der er nogen, der tager kravler. Hej. Hvordan var det hårdt at komme op på jer? Nej, vi tog bare elevatoren. Det er ikke fair. Du kan jo også bare selv have taget den. Nå ja, det er jo rigtigt. Det var da helt godt. Hej. Jeg har opkaldt et signal. Noget, der er hurtigt. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Okay. Men de må hellere sikkert komme i træningsstedet for et sikkerheds skyld, hvis det nu var en T-Rex. Ja. Okay, kan du godt give os et lift? Ja. Okay, på vej ind. Hej og velkommen til mit fly. Okay, hej. Hej. De må hellere tage selen på, fordi at der sker mange ting herinde. Kører endda 110 km. Kan du lige vande lidt? Sel på! Et stykke tid senere. Og så I en skyggelse af en stor flyveøje komme til siden. Wow. Det var da en stor fugl, det der. Og så ser I den komme tilbage og styrter ind i jeres fly. Wow! Wow! Og laver et hul her i lederne. Og gør hullet større. Hjælp! Og piloten bliver suget og bliver spist. Men piloten er blevet suget ud. Hvad skal vi gøre? Fisk det ud! Og så spring det ind. Og så spjørter vi og springer i luften. Hvorfor et sted er det henne? Hvad er det? Det er sikkert det hurtige. Flyet. Gå i zigzag. Og nu var der blod, og nu var der slår på din krop. Pisk den. Og så pisker han. Kom og hjælp mig. Hold den nede, ven. Det er sikkert den piloten talte om. Den vil sikkert dø af forblodninger. Og så slår jeg.